guys. Det er YouTube, ja. Så vandt. Ja. Nå. Her er i hvert fald så min undskyldning for, at jeg ikke har lagt en video ud her det sidste stykke tid. Jeg har fundet en computer. Der var et par ting. Jeg har lagt minimum ud, men Jesper var der, så ja. Det kan godt være, at I hører mig stå i baggrunden, men det er det. Nå. Men jeg gjorde også det her for at lave den her, fordi at jeg også vil lige give en optanke på, at jeg begynder ved at finde Combat Arms nu. Men jeg mangler bare at spille det sammen med. Selvfølgelig, jeg vil også gerne spille sammen med. Ja. Jeg vil max have, at der er tre, jeg skal spille med, men det tror jeg heller ikke, der kommer til at være. Nå. Jo. Og selvfølgelig, de får lov til at lave videoer det hele. Ja. Jeg giver jer vores kontos skype-navn nede i beskrivelsen, som I så kan sidde og... I kan add os som venner. Det kan godt være, at vi ikke... acceptere lige med det samme, efter vi lige skal ordne noget og sådan noget. Men jeg vil flytte på den mindst en gang om dagen. Ja, jeg mener, jeg skal noget andet, når jeg ikke når det. Nå. Men ja, det var egentlig det. Jeg glæder mig til at møde dem, som gerne vil spille med mig, og tusind mange gange undskyld igen. Ja, nu håber jeg også, at spillet det bliver sjovere at spille efter vi har en efter jeg har en computer. Det er sjovt at se på jer. Men det her var så en lille update. Ja. Og tager lige til slag. Ja, min Facebook får mig. Nå. Men det var min lille update. Ja. Så kan jeg add mig. Forresten, hvis I ikke gider til at kigge ned i beskrivelsen, så er vores Skype-navn bare pokkeræberen, som så vanligt. Jo. No. Men vi ses. Ha' det godt.